Halløj, og velkommen til. I dag skal vi skaffe noget med XP, og det skal vi med det her fine skin, som jeg igen har fået af Cyline Gaming, som åbenbart har for mange V-box, og jeg glemte at optage, da jeg åbnede den. Det er, hvad der sker. Men der er kommet nye de her quests, og det er her først. Der er den der Legendary, som er i de her flere stages, hvor man så skal det sammen igen og igen og igen. Man skal ødelægge sofaer, senge og stole. Ja. 20 styks, og så går ud fra, at man skal gøre 100 i alt for at klare den helt færdig. Det er sådan, hvis man lander i hus, så lige smadrer det, man lige kan. Okay, så er de lilla. Kan man ikke sådan søge, sådan sortere dem? Der. Ja, okay. Okay. Så er de andre her. Stage 1 ud af 4. Man skal have et kill med et common våben, som er et gråt våben, er jeg ret sikker på. Og så skal man bruge mad consumable, så som simpelthen indtage. Så jeg går ud fra, at det er bare grøntsager? Eller hvad? Næh. Må det være? Er det ikke? Jeg så ved jeg ikke, hvad det er. Jeg går ud fra, at det er bare grøntsager. Og vi går lige simpelthen en helt normal solo, fordi jeg skal godt nok ikke spille det andet noget mere. Nu har jeg fået det win, og det er jeg godt tilfreds med. Og så no more det. Det er ikke livningsgame, det må jeg indrømme. Jeg tænker, at jeg prøver at lave sådan hotdropper i laser eller noget, så jeg ikke kan finde et gråt våben og så nakke en. Så jeg ikke skal løbe rundt med et gråt våben hele gamet. Jeg skal lige være sikker. Er det ikke? Det er gråt, ikke også? Jo, det er uncommon. Åh, så må det være kom. Jo. Lige hurtigt tjekke med det grå her. Yep. Kommen. Og derop. Jo. Skide godt. Mit autoen virker ikke. Hallo? Ej, en god landing jeg får nu. Det er da helt vildt. Lad nu være. Jeg er ikke engang landet endnu, din hat. Det er ham der, han skal dø. Han er mit mål. Nej! Åh, oh, hvis han ikke havde ramt mig så meget på vej ned. Ej, det var også min egen... Det var det ikke, det var ikke min egen skyld, fordi jeg... Jeg kunne ikke outrun, så jeg kunne ikke lande. Kæft, der mange har den der Star Wars der. Det irriterer mig så meget, fordi... Jeg købte den i sin tid, for jeg synes, den var så sej. Men nu sådan alle bruger for det, og så på sådan en squid pickaxe, så gider jeg ikke bruge den mere. Det er virkelig irriterende, for den er her cute. Lama. Men det er jo ikke et godt våben. Gotta commit. Det synes jeg, det kan ikke være for kister, der kan ikke... Man kan ikke få god våben med kister, vel? Nej, det er kun grønne. Med du har senge også. Der er over 5 stykker der. Vi har AR for days. AR for days, nå. Men vi skal jo have killet med den... Der er flere endnu, jeg kan ikke låte med jer. Nå. Vi skal have dem med det grå. Shotgun, det betyder, at han nok også har. Ja, det har han i hvert fald. Okay. Yep. Jamen så går jeg bare videre med mine 5 grå, eller 5 AS. Mate. Hvad laver han? Vel. What the fuck? Nej! Hvordan? Au! Nej, vi har aldrig nogen sådan om. Hvordan? Jeg er i gang med lykkens gang. Så skulle vi spise ting. Hvordan fanden gør jeg lige det? Det var dem her, okay. Jeg kunne ikke forstå, hvad det ellers skulle være. Åh, den der. Sådan. Så skal vi egentlig bare smadre nogle... Var det stole og senge og sådan noget forskelligt? Åh, fuck. Hvad fanden laver du der? Hvor kom han fra? Holy shit, jeg fik en chok. What? Nå, okay. Hvad skal vi nu? Melee damage. Tæller det på Iogards tomme. Og 300. Det er sgu meget. Ja, det ved jeg ikke lige, hvordan jeg gør. For at gøre det hurtigt. Altså jo, man kan jo lande på folk med pickaxe, men hvis jeg gør det så mange gange, det er jo ikke sjovt. Eller ikke helt op i, vel? Nej. Jeg tror,
Ja, det må blive Ioguard. Og så var han en masse ekstra skjold. Men jeg skal svømme i Lazy. Lad os lande derovre. Og swim. Næsbekonja. Den vil jeg gerne af. Det her glemmer jeg altid af den ting. Fordi det var der ikke i starten af sæsonen. Det er sådan forholdsvis nyt, at de er kommet igen. Jeg kan vel også bare gøre det på dem, der er Noct. Hvis nu får ham med herovre. Dø. Jeg har ingen idé om, når jeg har gjort nok. Jeg skal bare lige... Jeg håber rigtig meget, det tæller det her, eller så... Det finder jeg ud af, jeg går ud fra. Det er faktisk bedre, end jeg havde forventet. Please! Tæller det ikke? Ej, det synes jeg er træls. Jamen, det er åbenbart ikke bare mig. Det tæller åbenbart ikke med dem. Hvordan fanden? Hvis jeg kan få mig at låse, så kan jeg ramme ham én gang med en pickaxe. Altså, det var 20 jo. Så mangler vi kun 280. Oh my god. Det kan godt være, at jeg gør det, at jeg måske lige gør det i Team Rumble efter det her game. Fordi... Så skal jeg bare lande og tage en pickaxe over den 3 gange i træk. Det kan jeg også godt gøre. Jamen lad os prøve det så. Vi lander bare næste gang og pickaxer folk. Det er næsten ikke match, når jeg tænker over det. Det er ikke smart det her. What? Det rammer igen! What? Okay. Det vidste jeg ikke, der var en ting. Jeg ramte med mig røg op. Oh my god. Okay, den er god sammen shockwave, jo. Det har jeg aldrig tænkt på. Hvor er den der? Han der sidder der. Fuck, er der meget healing. Okay. Dang it. Der var rigtig mange lige pludselig. Jeg fik ikke lootet ham det hele. Okay. Den der... Gælder det alle explosives, at de ikke der er ret mange, der er selv RPG, men altså... Skader det igennem sand? Det synes jeg da er voldsomt. Det synes jeg godt, nogen kunne fortælle mig. Ej, det må være en bedre boost, der kommer. Jeg hotdropper igen. Det bliver mange hotdrops i dag, men sådan er det altså. Så lander vi... Der må lande nogen her. Så lander vi på ham. Den. En eller anden. Og så bare begynder at pickaxe. 300 damage, det er godt nok meget. Når det ikke tæller power guards. Ej, du er 20 der. Ej, 40 damage. Jeg vidste godt, at pistol var der, men... Jeg skulle måske have taget... okay. Det er jo... Ej, jeg kom ind til mig. Jeg dør spawn et par gange. Altså, sådan er det. Er der nogen, der lander her, eller hvad? Jo, der er en eller anden på ziplinen der. Han har fået et våben. Okay, fight. Kom. Kom ned til mig. Lad os pickaxe. Ej. Du er 60 damage mere. Så... What? Åh, det er så langt til det her. Jeg føler en våben der. Det kan den ikke fik våben faktisk. Men der var 60 damage mere. Der er mange af 120. Det kan jeg ikke, det forstår jeg stadig ikke. Altså, jeg troede, jeg fik våben der, så kunne jeg kun pikke af dem bagefter. Men det gør jeg ikke. Åh, nej.
Til gengæld har jeg delt også til ham. Så det er jo altså... Så må jeg jo tage PK-fighten. Så kan han lære det. Kæmpe fight! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Woof. Oh, nej. Ikke lige se mig. Not the time. Der er en. Jeg skulle danse. Tæller det her? Nej, det gør det ikke. Fuck! Nej, der er... Du... Åh, hvor fanden landede derovre? Ja, men jeg havde jo et HP med. Jeg har lige pickaxe to mennesker. Hvad du lavet? Åh, ja. Okay, men så lander vi der igen. Og den gang, der kan jeg fisk. Ikke dans. Så skal jeg upgrade 3 våben. Kan jeg det i pleasant? Nej, det kan jeg ikke. Jeg tager edit. Ved du, om der er lige danset for mig, fordi jeg har nakket mig med 20 våben? Okay. Okay. Det kan jeg tage seriøst. Nå, okay, fandt om. Ja. Jo, jeg kan lande op ved Dørbøkkermanden og håbe på, han er der. Og så går ned i pladsen bagefter. Måske. Ja, det er lidt late, men vi lander herop så. Lad os se på, han er der, ellers så tager jeg bare ned i pladsen og danser. Hvor kan man egentlig lande, hvor man er garanteret på, at kan få upgrades? Man kan lande ved hende her i Dirty, ved jeg. Og du kan lande ved ham nede i Misty, ham der Korter, han går der også altid. Er der andre? Hit. Katty kan du også, tror jeg. Ham kan man godt opgå med, jeg er ret sikker på. Så jeg ved ikke, om der er andre, der har faste steder, hvor man kan. Men de andre, de går vel rundt omkring, de har forskellige pladser. Man kan ved Sparkplug, hun kan være forskellige steder. Man kan ved både tomat og burger, de kan også være forskellige steder. Man kan ved... Man kan ved flere. Jeg kan bare lige komme tanke om, hvilke. Men der må være en... Hvis der er nogen... Ej, Nissen. Ham kan man også opgrade, ved jeg. Han er der altid. Så ved jeg ikke, om der er flere. Det er der måske, men ikke lige nogen, der er faste pladser, tror jeg ikke. I don't know. Nej. Nah. Det er jo en god start. Og den der. Skide godt. That's a lot of damage. Stole. Den. Er der andet? Stole. Flere stole. Ja. Du er stage 1. Det er sgu. Hey man. Jeg kommer lige og smadrer din stole. Og så tænker jeg, håber det er okay. Hvor jeg burde betale ham for det. Sådan. Så får du lidt money ud af det. Tænker, så er det fair. Stage 2. Ja, det er, jeg tænker, det er et godt sted at lande det her, for der er så mange stoler, de er alle sammen one hit. Nej, man kan ikke. Jeg er sgu ked af det. Jeg tror ikke, du overlever det her. Hey, stole. Han er sgu i live. Han klarede det. Kæft, en gamer. Men der skal jo stoppe ham. Det er svært at lade være, når det er en god tag, jo. Åh, han var low. Gamer. Det var endda sådan en score ind, det var ikke engang. Okay. Knap så gamer. En guld charge. Okay, den tror jeg er noget, så skal jeg med. Hvad laver du?
When I see you again. Nej, jeg tror han er op. Det er disrespect. Er du da sød, eller hvad? Ja, men det kan da godt forstå, at han er pis hammer og sur over det der. De havde da heller ikke fundet mig ind. Ja, det havde så potentiale til at være så godt. Så var det bare ikke så godt. Altså, man er lidt nødt til det, ikke? Ej, man kan helt død. Han nakkede ham sgu. Ej, min scout, han er væk. Ja. Hvor sidder han anden? Enemy spotted. Det er ikke fordi, han sidder hardpicker her meget, vel? Ej. Potential. Ej, så skal jeg glemme at reload jo. Er det en AI? Nej. Hvad laver han? Er det en AI? Nej, måske. Prøv lige at sige nej. Jeg ved ikke, om det var... Var det en... Jeg ved ikke. Nej, så har det ikke siddet hardpiece, så længe man... Det gør AI's ikke. Gør de? Ja, det var da en GG lige at slutte på. Er vi ikke færdige nu egentlig? Det tror jeg, vi er. Carter i Sapphire. Som faktisk, han er måske okay fed. Jeg tror, han er den eneste, som synes, der er pæn af de der. Jeg mangler ikke ham, der upgrade våben. For søren, jeg har en hat. Og der er stage mere faktisk. Jeg lige se, hvad det er. Ja, altså det er lige ved at undersøge, hvad det er, hvad jeg ellers skulle her. Det, jeg mangler, det er, jeg mangler selvfølgelig upgrade våben. Det var det, jeg ville have gjort i det her game, men den, han var der ikke, Bøkkermand. Det kan godt være, at jeg går forbi en på vejen, jeg ikke lige har tænkt over, at jeg kunne upgrade ved. Måske. I don't know. Men så den næste stage, det er Eliminate Ioguards. Og det har jeg allerede gjort en gang som en challenge. Det var der i... Og der skulle man shake, og så skulle man eliminere dem også. Eller sådan noget. For et par uger siden. Så... Det er ikke så spændende, og udover det, så det med, at jeg skal smadre stole, det gør jeg. Jeg går ind og går i Team Rumble, og så lige skaffer XP-coinsene. Jeg ved ikke lige, jeg kan finde ud af, hvor... Jeg kan lige, ja, jeg sætter en map ind her, hvis I gerne vil vide det, hvor de der XP-coins er, hvis I ikke er klar over det. Jeg kan som regel google sig til dem, men der er et map her, hvor I så kan se, hey, hvis der er nogen, I lige har fået. Det er nok mest de guld og lillelag, der er worth at tage, tror jeg. Ah, det går vi det faktisk alle sammen. Giver lidt. Så ja, tak fordi I så med på den video, hvis I kunne lide den. Tid meget gerne like, abonner på kanalen, hvis du kan få pris på. Og så må jeg bare have en rigtig god weekend. Bye.